Walkero Danmark. Vi vil gerne vise jer den nye Furious 215, som vi lige har fået hjem og skal til at lege med. Så vi vil lave en lille unboxing video af den. Så lad os bare gå i gang. 215'eren er den nyeste racerdrone, Walkero har i 215 størrelsen, sjovt nok. Der er en fin manual med noget driverværk og noget user manual, som ingen gider læse til. Ekstra propeller og en kameraholder, den kigger vi lige på bagefter. Og så selvfølgelig selve dyret her, løs propeller. Der er et batteri med til pakken, ladestation her og en ekstra strop, men det skal vi nok også komme tilbage til, når vi kommer ind her. Det der er fedt ved det her sæt, det er, at der følger en USB-dongle til, så man kan sætte til computeren og så bruge sin controller på et augmented reality-spil, man kan spille på selve computeren, så man kan øve sig i at flyve inde. Så det er noget nyt, at de begynder at lade dem komme med til. Der ligger også en licens nede i. Så ligger der noget værktøj og noget lys, men det tager vi lige og kigger på bagefter. Så har vi vores fine DB7-controller, som er den standard controller, som Walkero har brugt i rigtig, rigtig lang tid på deres racerdroner, som egentlig er en udmærket controller. Så er der diverse kabler til at sætte både dronen og controlleren til computeren. Og så har vi ellers en tom aske her. Hvis vi lige tager dronen, så har jeg snydt og bagt i forvejen med en anden drone her og sat propellerne og batteriet på og stroppen. Og det du kan se her, grunden til at følge en ekstra strop med, det er fordi, at Walkero har gjort således, at vi kan sætte 2 strops på, så batteriet sidder meget, meget bedre fast. De har blandt andet også gjort det i forhold til deres gamle design, de har rykket batteriholderen ned bag i. Og samtidig har de også, i stedet for deres mere proprietære connector til speedcontrollerne, gået over til det her mere klassiske format med, at man bløder både motor og speedcontroller direkte på, således at man også kan tage sine tredjeparts speedcontroller og sætte på dronen. Ligeledes har de, det er selvfølgelig lidt svært at se, men hvis man kigger ind i, har de lavet således, at selve receiver til TX'en sidder på med almindelig kabel nu, i stedet for proprietær stik, så man kan også skifte sin receiver, hvis man skulle sætte en tramp på eller sådan noget til løb. Hvis vi kigger på de her stik, der sidder her, lige her, og så sidder der et her i den anden side også. Det er sådan, så man kan tage, nu skal jeg lige finde den her, så kan man tage det her light kit, så man kan programmere CleanFlight. Det kan man så sætte i her, og så nedenunder med dobbeltside tape og sætte på her, så kan man programmere LEDs inde i CleanFlight. Det er rimelig cool. Samtidig med, at der er lys bagpå. Kameraet har fået et nyt hus, meget mere sikkert hus her, hvor den sidder fast her foran på en slider. Man kan så stramme her, så det sidder ordentligt fast. Men ellers så sidder kameraet faktisk fast med den her lille holder her, sådan så kameraet sidder inde i slideren og sidder inde i et beskyttet hus. De er også gået væk fra at have proprietære propeller, hvor de er clockwise og counterclockwise. Det samme er det med motor og speed controller. Man bytter kabler om, ligesom man gør på almindelige racerdroner, og de bruger bolts nu, så det er nemmere at bruge tredjeparts propeller, og det er nemmere at i det hele taget købe propeller til, fordi vi bruger ordentligt notbolts, og der er høje gevind på. At den antenne har de kigget på det design, de havde før, og smidt noget forbedret plastik ud over. Fordi det, der faktisk skete med den rigtig tit, kan jeg jo sige for selvsyn, det var, at når den rammer jorden, så hoppede toppen af. Det kan den ikke nu, ved den er beskyttet lidt ekstra herinde i. Motorerne er 2500 kV motor, og den er fyldt med tri-blades, som I kan se på her. Det er de stock propeller her, og det er 20A speed controller. Det er en F3-jern, SP Racing standard, så der er ikke, man kan sagtens proppe Betaflight på og så videre, hvis man gerne vil det. Ellers kan man selvfølgelig bare køre videre med den Walkero CleanFlight, der ligger i. Skal selvfølgelig nok lige tage en backup af sin konfiguration, inden man gør det. Den har også fået et lidt kraftigere batteri end 210'eren, men man kan sagtens bruge sine 210'er batterier på den, hvis man allerede har dem. En anden ting er, at de har flyttet antennerne op foran her i sådan nogle bløde antenner, i stedet for at have dem som hårde antenner på her. Men ellers er det næste, vi skal se, det er selvfølgelig, at vi skal ud og prøveflyve den, og så kommer vi ind igen.
Jeg synes faktisk, den er blevet federe end 210'eren, selvom jeg er rigtig, rigtig glad for 210'eren. Jeg synes, det er et fedt design. Jeg synes, vægten ligger rigtig, rigtig godt i den. Nu se, siden sidst har vi sat vores, eller den medfølgende GoPro-holder, som jeg egentlig sagde, jeg ville være kommet tilbage til, men glemte, har jeg fået sat på dronen her, som du både kan indstille vinklen her, så du kan følge dit eget kamera. Har de lavet indbygget vinkelbeslag i her, og den sidder også bare fast med sådan en strap. Så kan man sige, du kan købe en ekstra strap til den. Der følger kun 2 med, men jeg synes altså, man helst skal bruge 2 på batteriet og en heroppe. Det sidder meget mere stabilt, når der kommer 2 straps på batteriet. Men man kan sagtens flyve den med kun 1 strap. Man kan jo selvfølgelig sætte hvilken som helst kamera på. Nu har jeg et GoPro på her, men det er jo principielt det samme som alle andre holder. Det er bare et vinkelbeslag med en strap på. Så du kan sådan set bruge hvilken som helst kamera, der kan sidde i holderen. Og det er det samme med kameraet. Det er simpelthen bare at stramme skruerne i den vinkel, man gerne vil have. Så sidder den fast. Det var vores unboxing video for den her gang. Næste video vi laver, det bliver af Rodeo 110'eren. Så stay tuned. Og god dag. Hej.